Min familie betyder alt for mig. De har altid været der for mig, og de er der stadig. Og min far siger stadig, at vi skal ud og selvtræne, selvom jeg ikke har tid til det. Jeg vil gøre alt for, at mine forældre de smiler. Jeg kan føle mig rigtig, rigtig, rigtig stolt, når Josef spiller. Og siger, at spiller en god kamp. Og når Josef scorer, så er det endnu bedre. Så jeg kan ikke. Jeg er ikke din chief, der kan sidde bare på en stol og kigge på en kamp. Men jeg er en chief, der er meget aktiv. Fordi jeg har selv spillet, og jeg kan godt se, hvordan Josef har det selv, når han scorer. Og hvordan har Josef det, når han ikke scorer, eller når han har spillet en dårlig kamp. Det kan jeg godt følge med. Ikke? Nu har jeg været herinde på anlægget i cirka, ja, hvis jeg husker rigtigt, 16-17 år. Og jeg kender næsten alle folk, der er ansat herinde. Det der hedder det gamle omklædningsrum, kan man sige, til FCK, før vi byggede den nye tribune. Ja, det gamle spillertunnel, ikke? Det er det. Og som en dag, når en kamp, det starter altid med, at når jeg kommer ind, så går jeg ind. Så holder jeg øje med lyset, om der er nogle lamper, der ikke virker. Så det er de første opgave, man har, ikke? Før man kigger, hvem er det, der starter ind eller starter ud. Så kigger jeg på samtlige lamper på banen, ikke? Om der er nogle lamper, der er gået, som skal skiftes ugen efter eller dagen efter. Og så venter man indtil kampen går i gang. Så nu er man kampen resten af dagen. Sådan en måde fra stormene. Sanka, så er det Tutu, der går hjælpen i kassen til. Fjernsynet er altid fodbold i fjernsynet. Om det gælder i stuen, eller Jusses værelse, eller Jasmins værelse, der er alt fjernsynet, jeg tjent, hvor der er fodboldskamp på. For mig betyder fodbold alt, kan man sige. Ikke? Jeg har selv spillet, da jeg var et knæk, og jeg følte fodbold hele mit liv. Og jeg kan godt huske, at jeg startede med at give interesse for fodbold siden 1978, da VM i Argentina. Hvor der var nogle rigtig gode spillere, man følte med, ikke? Mario Kempes, Aldeles, Johan Cruyff. Fodbold er mit liv, kan man sige, ikke? Jeg spillede hele mit liv, indtil jeg flyttede herover. Altså, i Marokko, der spillede jeg på anden division, som svarer til første division herinde. Altså, vi skulle tage Superligaen som division nummer 1. Ja, jeg tror, jeg startede med at være FCK-fan tilbage til 1998, det er omkring. Eller 96, det ligger der omkring i hvert fald. Og så, jeg kan ikke sige, at jeg har set alle FCK-kampe, men det har jeg ikke. Men jeg så de fleste af kampe, FCK-kampe i hvert fald. Her på stadion. Det har jeg. Og så lige pludselig, så kom jeg... Så tog jeg også Josef, der var et lille barn med herinde for at se kampen en gang imellem. Ikke? Han følte efter mig. Det lå lidt til højre benet, at jeg skulle være FCK-fan og har været herinde. Jeg er rigtig mange gange, da jeg var lille, og se alle de store stjerner. Jeg kan ikke huske, om vi var på stadionet, da FCK blev mestre mod Brøndby med Zumas mål, men jeg tror faktisk, vi var herinde. Jeg lytter meget til min far og rigtig stor respekt for min far, så hvis jeg gør det dårligt, så er han ikke bange for at sige til mig, at jeg er så dårlig, at jeg skal måske overveje at stoppe fodbold. Han er meget lige ud, og det kan jeg godt lide. Så det er også derfor, jeg er nået så langt, fordi min far altid har været der for mig. Og når der er gået dårligt, så hakker han også. Og så ved jeg også, at jeg skal gøre det bedre næste gang. Nu tager vi efter kampen. Hvordan har du haft det i dag? Hvordan det gik i dag? Hvis det gik fint, så snakker jeg om det. Hvad har han gjort godt, og hvad har han gjort dårligt, synes jeg i hvert fald i min tidspunkt. Ikke? Så snakker vi om, vi kan gøre det bedre næste gang. Måske det var den der manglede måske noget fart her, der manglede noget sprint her, der manglede måske noget afslutning her. Det er den ting, vi tager via gang nu snakker om. Ikke? Vi gennemgår næsten ikke hele kampen, men nogle punkter i høje punkter, der man kan se på kampen. Der er mange, der siger Ståle er min far, men min rigtige far, det er Mustafa Tutu. Og når han siger noget til mig, så mener han det fra hjertet. Ja, det er række nummer 15, ja. Men jeg ønsker række nummer 4 eller 5, og sæt nummer 15, 16, 17. Det er mig og min kone og min datter.
Jeg bruger lige 15-20 sekunder i en kamp for at se, hvor de er hen, så jeg kan få en kontakt. Og så ved jeg, at de er der, og så det giver lidt tryghed, og så ved jeg, at jeg skal præstere, når min far er der. De dage, vi træner i parken, så kan jeg ikke komme hjem og sige, at jeg har trænet godt, hvis jeg har trænet dårligt, fordi så ser han træning, og selvom han er op og laver lys, så kigger han ned på træning, så det er meget sjovt, og jamen, det viser også bare, at vi er rigtig tætte på hinanden, og det er lige meget, om han er på arbejde, og jeg er på arbejde, så holder han stadig øje, og ja, det er fedt, og det er dejligt, at han arbejder her og ikke et andet sted. Nej, ja, det er altså ikke holde øje, men det sker meget, det gør jeg. Men altså nogle gange så prøver jeg at undgå at gå igennem eller hvad det er igennem her anlægget, så går jeg udenom, ikke, for at undgå at den siger mig eller noget. Han går rigtig, rigtig, rigtig meget op i det og håber selvfølgelig altid på, at vi vinder og så videre. Og det, nogle gange så er han så nervøs, han ikke tør se kampen. Min mor, hun er vidne til det, og så det er selvfølgelig det er sjovt, men han er her til alle kampe. Så hvis vi spiller en kamp en weekend, hvor FCK tilbage kampen, så måske det, så regner jeg med, at jeg får næste uge, altså ugen efter, der bliver en rigtig, rigtig, rigtig dårlig uge for mig. Ikke? Fordi der bliver kun det at tjekke bagløs, hvad er der skidt, hvad er det, der gik galt for holdet, for at ikke at vinde kampen. Men til gengæld, når vi vinder kampen, så siger jeg kampen 2-3 gange. Altså, jeg siger kampen derhjemme 2-3 gange mere, og så siger jeg, hvad er det, at de gik godt. Der kan måske være noget mere i den her situation eller den anden. Der bliver jeg også glad til ugen efter, når jeg er på arbejde, hvor jeg er glad for at snakke med mennesker. Op til kommandosystemet. Det er dejligt selvfølgelig, at min far også er en loyal fan. Ikke kun personligt med mig, men også klubben. Han har fulgt den længe, og det har været automatisk, at jeg også skulle blive FCK-fan, fordi min far har arbejdet herinde, og jeg har været inde, da jeg har været lille og set fodbold med min far. Og det er selvfølgelig det er rigtig stort, ikke kun at jeg spiller der, men også at han har fulgt klubben rigtig længe. Det er min fars efternavn, jeg har. Jeg kan se på min far, hvor stolt han er, når folk snakker om hans søn og hans efternavn, og når jeg kommer i aviserne, og når jeg scorer, og vi vinder. Og det betyder rigtig meget for ham, og jeg kan se det på ham. Selvom han prøver at skjule det nogle gange og vise, hvor glad han er, så kan han ikke. Fordi hvis der er nogen, der kender ham, så er det mig. Det er svært at sætte ord på for mit vedkommende, men mine forældre, når de smiler, så ved jeg, at jeg har gjort noget rigtigt. Eller holdet har gjort noget rigtigt, og det er det vigtigste for mig.